Programmet præsenteres af Odset. Det føles helt fantastisk. Vi er alle glade, og vi er helt oppe at køre, og nu har vi lidt mere glæde og glæder os til de næste par kampe. Men hvordan oplever du egentlig kampen? Jeg oplever egentlig, at vi har fint styr på det. Jeg synes, vi står godt i forsvaret. Bager, Inghardt og ja, bare firebakkæden, den gør det rigtig godt. Og Polle og jeg, vi ligger også og supplerer godt derinde. Så offensivt er vi jo bare kyniske, må man sige. Vi har Baske med skud på overlæggerne, og så har vi bare Sabah, som bare ja, sindssygt i dag. Ja, Sabah, han er on fire med en hat-trick i dag. Og et af de mål, han scorer, der ligger du op til, at du laver et forrygende forarbejde, hvor du erobrer bolden. Og så ved ikke, hvor mange meter den aflevering, du slår. Jeg ved ikke, om du kan prøve at tage os igennem den situation. Helt ærligt, så kan jeg faktisk næsten ikke engang huske den. Jeg kan huske, at jeg generober den, og så ser jeg egentlig Sabah, fordi vi har trænet det lidt til træning. Og så ser jeg Sabah, og så lægger jeg aflevering, og så Sabah, han har bare en skræmmende god teknik, og tager den forbi målmanden. Godt løb af Sabah. Frederik Larmor, du bliver taget relativt tidligt ud i anden halvleg. Kan du fortælle os, hvorfor? Jeg tror egentlig, det var fordi, at Bal, han gerne ville se begge parter, mig og Joni. Jeg følte godt, jeg kunne spille mere, men det er Bals beslutning, og det støtter. Og Frederik Larmor, du spiller jo en forrygende kamp. Men nu, hvis vi skal prøve at se fremad nu. Nu ved vi så, at vi kommer til at møde Helsingør den 6. maj over Helsingør, og så den 13. maj på hjemmebane i Randers. Hvordan ser du frem mod de to vigtige kampe? Jeg tror, vi glæder os alle sammen. Jeg tror, vi er tilfredse med, at vi har fået Helsingør. Vi har nogle metoder og nogle redskaber, som gør sådan, at vi kan ramme dem rigtig hårdt. Så må vi bare håbe, at Sabah og Baskin, de fortsætter deres team. Så nu bliver det jo vigtigt kampe, så kan vi også opfordre folk til at tage med til Helsingør? Ja, det var en fantastisk stemning i dag, jo, så hvis de tager med derned, så skal vi nok give dem et godt resultat. Programmet blev præsenteret af Odset.